De vækker dig måske tidligt om morgenen og tømmer affald fra skraldespande ud på asfalten i jagten på et stykke pizza, kredser om din hastigt smeltende vaffelis eller bider sig fast i dig og smitter dig med sygdommen Borrelia. Ja, der er nogle dyr derude, som danskerne af den ene eller den anden grund finder særligt irriterende. Læs også, afstemning, hvad er det værste dyr i Danmark? Flere end 24.000 danskere har afgivet deres stemme på dr.dk. Vores skepsis er rationel og velbegrundet omkring de to topscorer, lyder vurderingen fra en ekspert. De mest irriterende dyr, rotte, 26%, skovflort, 21%, måge 12%, dræbersnegl, 12%, myg og mitter, 10%, due, 6%, veps og gedehams, 4%, ulven, 4%, husskade, 3%, muldvarp, 1% kilde, https://www.dr.dk/nyheder/indland/afstemning. Hvad er det værste dyr i Danmark? Rotten er fjende nummer 1 blandt de 10 kandidater på den lidet flatterende liste. Har rotten fået mere end en fjerdedel af stemmerne? Det er på ingen måde overraskende, siger museumsinspektør, naturvejleder og naturformidler Morten D.D. Hansen, som har sammensat listen med de 10 kandidater. Det giver rigtig god mening. Den er svær at bekæmpe og kommer ind de værste steder, siger naturvejlederen om irritationen omkring rotten. Læs også, kommuner frygter rotter. Drop fuglefodring, den trænger helt ind i vores huse og er sundhedsskadelig oveni, siger Morten D.D. Hansen, som peger på, at rotten lever op til de fleste kriterier for at være til gene for os. Modsat flere af de andre dyr på listen går den ikke bare imod vores ordenssans, men er til fare for vores sundhed, understreger eksperten, der peger på, at den brune rotte ikke hører til i Danmark, men blev indført fra Asien i middelalderen. Blodets uren hænger på en tæt forfølger på listen af skovflåten, som har fået 21% af stemmerne. Jeg kan godt forstå, at man er træt af flåter, siger naturformidleren. De gør sig syge, siger han med henvisning til infektionssygdommen Borrelia. Den risikerer man at få overført fra flåtens spyt, hvis den har held med at sætte sig og stikke sugesnablen i dig. Læs også, Thomas blev syg af flåtbid, det er meget ubehageligt. De to topplaceringer er derfor både rationelle og velovervejede, siger Morten D.D. Hansen. Du kan ikke gøre ret meget. Jeg er ikke nødvendigvis i dine hænder, om du bliver udsat for dem, siger han. Skraldespandsroderen og haveplagen deler tredjepladsen. Det tætteste kapløb står mellem mågen og dræbersneglen, der ligger i et utroligt tæt kapløb om den tvivlsomme ære af at indtage listens tredjeplads. Modsat de to ovenstående er der ikke noget sundhedsskadeligt forbundet med dem, pointerer naturformidleren, som kalder ulemperne ren kosmetik. Det er der, hvor vores tålmodighed og rummelighed bliver sat på prøve, siger han. Læs også, miljøminister vil genindføre jagt på støjende måger, vi bekæmper ofte det, som vi finder upraktisk eller træls, siger han. Mens mågen skriger og roder, er dræbersneglen en irritation, der trods dens drabelige navn, højst gør skade på æstetikken i haven og er skyld i, at vi står tilbage med færre jordbær, siger han. Læs også, godt nyt for haveejere, tørken holder dræbersneglene nede, det er ikke med fare for liv og levned, at den klistrer rundt, siger naturvejlederen, der kalder de to dyr på tredjepladsen for First World Problems, luksusproblemer red. Når menneskernes fest er forbi, starter mågernes for alvor. Her er det i kølvandet på 1. maj i Fælledparken i København.
Foto, Bergslin har copyright Scanpics. Få er bange for den store stykke uld, den har været meget i medierne på det seneste. Man diskuterer, om den skal skydes, og den blev sågar nævnt af statsministeren i onsdagens afslutningsdebat i Folketinget. Læs også, gør den naturen magisk, eller skal den skydes? Det mener Folketingets partier om ulven. Alligevel er det kun 4% af brugerne, der har stemt på ulven som det mest irriterende dyr. Det giver god mening, mener Morten D.D. Hansen, der peger på, at de mest upopulære dyr er dem, man har tæt på sig. De har det til fælles, at de optræder der, hvor vi er, siger han om de upopulære dyr. Læs også, DF støtter landmænd, ulvene skal hegnes ind, hvis vi alle var foravlere, ville tallet være højere, siger han om hundefamiliens sorte får.